Mickey Gers, Dominic Gers fra München, som i den grad også har slæbt op. For han er op imod vores, måske S, vi har i andet af danske kort, Jorgen Berthelsen. Lad os se, hvad Dominic han har til os. Ja, det var lidt mærkeligt. Det er meget fint, at du er super fint. Og så er det lige rejse ind i en Jorgenberg på. Han sætter ligesom ting om, hvad så der er, at den her lave modal, den her kommer ud og får lavet en Og gammel dårlig, jeg tror. Så de er på udenfor, og lavet 72, og går ned og lander på. Jo, kan I ikke?